Hej, mit navn er Thomas, og jeg vil fortælle jer om fanen animationer, der er i Microsoft PowerPoint. Der er forskellige muligheder for, hvad du kan lave uden den her fan. En af dem er at lave brugerdefinerede animationer. Hvis vi starter PowerPointet, som det er her, så sker der ikke noget. Det er bare, som man har skrevet det. Hvis man derimod gerne vil lave lidt specielt ved sit PowerPoint, så kan man trykke på brugerdefineret animation. Vælge et sted, man gerne vil have en animation. Og så kan vi for eksempel sige, at vi gerne vil have teksten til at flyve ind. Og det skal ske automatisk efter den forrige. Og den skal ske fra venstre, og det skal gå hurtigt. Så hvis vi prøver at starte Gearshowet nu, så kan man se, at der sker noget. Det kan man selvfølgelig lave igennem hele sit Gearshow. Man skal dog passe på med ikke at overdrive, da det kan virke forvirrende, og det kan virke forstyrrende. En anden mulighed man har, det er at ændre på dias overgangene. Det vil sige, når man skifter fra det ene dias til det andet. Man kan for eksempel prøve at tage den her. Så kan man se, at man starter op. Så er det som om den lige toner ind. Dem kan man så vælge, om man gerne vil anvende på et dias, eller anvende på alle. Hvis man gerne vil anvende på alle, så kan du trykke her. Og så er de på sat til alle sammen. Du kan også vælge, om der skal være lyd, altså du skifter dias, og du kan vælge overgangshastigheden. Den sidste ting du kan gøre med den her fan, det er at vælge om dias skal fremføres ved hjælp af musen, eller sker automatisk. Det er jo sådan set det man kunne af den her fan. Tak fordi I lyttede.